Tak for det, Elisabeth. Det var sødt sagt af dig. Og jeg vil også lige sige tak til alle de mennesker, der har knoklet. Og det er tydeligvis i museet, hvor vi ikke er vant til at slæve rundt på store ting. Ja. Ikke sådan noget, som jeg har råd over det i hvert fald. Så I har også virkelig fået jeres kamp til. Jeg vil lige... Jeg har først set udstillingen i dag. Jeg har faret rundt med alle tingene, men jeg har faktisk først set det lige her for et kvarter siden. Og nu står I alle sammen. Det er svært at finde nogen, der er hukkerdrenge, eller hvem der er retterkår. Men egentlig er det ret spændende for mig også at se de her ting. Og også at se min kirkesamling. Jeg vil lige understrege, at jeg er faktisk ikke kristen. I virkeligheden laver jeg aktioner imod de kristne her. Så Golgata, som jeg har knaldet op på jeres torv, er faktisk en kæmpe aktion. Jeg har gang imod paven. Mig og paven, vi har et lidt belastet forhold til hinanden. Jeg blev spillet ud af folkekirken næsten, da jeg var 14 år. Så lige præcis kristendom er, og det er lidt mærkeligt, og måske er jeg slet ikke heller ikke politisk kunstner, som mange måske nok tror jeg er. For mig handler det her om etik og moral i virkeligheden. Det handler om nogle fuldstændig eksistentielle overvejelser, og det er måske der, hvor Frans af Assisi kommer ind. Nogle fuldstændig eksistentielle overvejelser om, hvordan i alverden kan vi tillade os og kalde os fuldstændig anstændige mennesker, samtidig med, at der dør 20-30.000 børn om dagen med sult. Den konflikt, synes jeg, råder rundt i mig, og den har jeg det enormt vanskeligt ved. Jeg har simpelthen enormt vanskeligt ved, kan jeg være et anstændigt menneske i en verden, der ser sådan ud, når jeg ikke kunne gøre noget ved det. Den slags overvejelser prøver jeg her, og så har jeg også et andet projekt. Det går ud på at afsløre det der umådelige hykleri, som jeg synes, at både jeg og I er en del af. Hvor vi på en eller anden måde, nu har jeg temmelig mange venner i den tredje verden, og arbejder utrolig meget rundt omkring i verden og på hele kloden. Men jeg har sjældent mødt så, selvretfærdige mennesker som, ikke danskere, men som europæere. På en eller anden måde sidder vi med vores gode viljer, vores menneskerettigheder, vores samfund, der er så perfekte, de fungerer, og kigger på alle de andre og siger, det kan de nok ikke få til at fungere. Samtidig med det os, der udstikker alle reglerne. I virkeligheden er vi alle sammen den fede dame, som dels er på plakaten, som sidder på ryggen af resten af verden. Og vi sidder og siger, det er forfærdeligt, jeg sidder på ryggen af den her mand, og han er ved at sejre under min byrde, og jeg vil gøre alt for at hjælpe ham. Alt hvad der overhovedet står min magt, undtagen at træde ned på hans ryg. Det er præcis det billede, jeg prøver at skabe med mine ting. Så de handler alle sammen om det. Mine ting handler alle sammen om skidsider af vores forhold, og især den vestlige verdens forhold, men især mit forhold til, hvordan hele den her verden ser ud. Så for mig er det moral og etik. Og hvis nogen spørger mig, hvad jeg vil gøre for at løse den her konflikt, så siger det aner jeg faktisk ikke. Der var en gang, hvor jeg var socialist i mange år, hvor jeg havde svaret, det har jeg faktisk ikke mere. Nu er sådan en blanding af kapitalist og liberalist og moralist og lidt af hvert. Så det har jeg opgivet at finde ud af. Men så kan man jo selv, det er så fedt ved at være kunstner, man kan bare være kunstner, så kan man bare stille alt muligt lort op. Og når folk siger, hvad mener du så med det? Så simpelthen, det ved jeg sgu ikke. Det er pragtfuldt ansvarsløst. Og det har jeg tænkt mig at blive ved med. Og tak fordi I vil præsentere mig her. Det er jeg glad for. Jeg glæder mig til at høre, hvad I synes om det, når månederne er gået her i Randers. Så tak for det.